meditativ praksis med fokus på åndedrættet. Find en siddende stilling med rank ryg og luk herfra dine øjne i. Læn så din opmærksomhed ind i dit åndedræt. Læg mærke til, hvor du trækker vejret, om det er i mave, eller om det er i din brystregion. Lad være med at lave om på noget, men bare læg mærke til det, og følg den pulserende bevægelse, der er, når luften kommer ind i din krop, når den forlader din krop igen. Hvis der kommer nogle tanker eller nogle billeder op i dit sind, så med din indre stemme adresser dem som tanke eller billede, for derefter at vende opmærksomheden tilbage til åndedrættet i bryst- eller maveregionen. Prøv nu at lægge mærke til, om du har nogle spændinger, når du trækker vejret. Om der er et tilbagehold eller en sammentrækning, som der forhindrer dig i at trække vejret frit. Hvis du møder sådan en modstand, så prøv at se, om du kan give slip på det. Målet er ikke at kontrollere din vejrtrækning, men at give den nogle gode betingelser for at flyde frit og naturligt. Hvis der kommer tanker eller billeder op, så bare adresser dem i dit sind, og vend opmærksomheden tilbage til åndedrættet i mave- eller brystregionen. Hele tiden giv slip på eventuelle tilbagehold, og lad dit åndedræt flyde mere naturligt.
Læg nu din opmærksomhed ind i din næsebor. Læg mærke til, hvordan det føles, når din vejrtrækning passerer næsen. Det kan være, at du kan mærke temperaturforskelle ved en indånding og ved en udånding. Virkelig dyk ned i detaljerne her og få en helt klar fornemmelse af, hvad det er, du mærker. Læg nu mærke til, om du kan mærke noget endnu mere detaljeret end blot temperaturforskellene. Det kan være prikken i næsen, små ryg i næsehårene, når vejrtrækningen passerer. Gå efter de mest detaljerede, du kan finde. Målet er at få raffineret dit sind, sådan så at du kan gå efter de fineste detaljer, som du kan mærke. Og hele tiden skærpe dit sind, så det bliver skarpere og skarpere. Hvis der kommer tanker eller billeder op, så noter det i dit indre og vend opmærksomheden tilbage til åndedrættet i næsen. Bliv ved med at gå efter så fine detaljer, som du overhovedet kan. Virkelig læn dig ind i detaljerne. Få et helt tæt forhold til de bevægelser, du mærker i din næse. Læn dig så meget ind i oplevelsen, at du lader det fylde hele dit sind og hele din verden. Det eneste du skal lige nu er at give slip på alt andet end at fokusere på din oplevelse af vejrtrækningen, der passerer inde i din næse. Lad indtrykkene komme til dig helt naturligt. Og brug din nysgerrighed til at dykke ekstra meget ind i den oplevelse, du har af luften, der passerer din næse. Den meditative praksis er hermed slut. Du må have en rigtig dejlig dag.